Nu kan jeg ikke svare på dem, du snakker med, men det er ikke et valg for mig at tro. Det er noget, der er kommet til mig, der er kommet over mig, har jeg sagt. Okay, og hvordan ligger den logiske, fra du har fået den metode tro ind? Ikke en metode. Jamen, det er en metode i forhold til opnåelse af viden og videnskabelige processer og rationelle undersøgelser osv. Det er en metode. Og så den anden, så har du et eller andet... Jeg forstår det ikke. Altså, jeg forstår ikke, hvordan troen ligger der. Det kan ligger, jeg ikke. Ligger hvor? Jamen, som en måde at opfatte din verden på. Nej, men det kan jeg også heller ikke. Altså, jeg kan simpelthen ikke forklare dig det. Okay, og hvordan kommer du så derfra til valg, eller til at have den her tro, til at det er kristendom? Hvor er parallellen? Ryger du bare naturligt ind i kristendommen? Det er jo ikke noget med, at jeg altså... Det er jo ikke sådan, at man først siger, hvor må jeg troende? Hvor? Hvilken religion skal jeg så vælge? Altså sådan foregår jeg jo ikke. Det er noget, der... Altså jeg har jo... Hvad kan man sige? Jeg blev præsenteret for kristendom i mit liv, ligesom vi alle sammen bliver det. I en eller anden, på et eller andet tidspunkt i vores liv. Og så... Altså derfor så er det kristendommen, jeg ligesom har mødt. Og så er det den, jeg har opdaget hen ad vejen, at jeg faktisk tror på som sandheden. Og så er det den form for kristendommen, som praktiseres i dag. Virker det? Jeg tror, vi går videre til næste spørgsmål. Nej, jeg vil sige det, for det er simpelthen heller ikke rigtigt. Der er ikke én kristendom, der praktiseres i Danmark. Den, jeg har stået og snakket om nu, som nu meget kendetegnet med tidværv, det er én teologisk retning. Du kan også finde en teologisk retning i Norge, eller her i Nordjylland, der er kun sort missionsk. Det er en helt anden måde at opfatte teologien på, eller kristendommen på. Der er ikke én kristendom i Danmark. Men er det så ligesom... Altså, er det så kristendom, som du også forstår det? Hvad med katolicismen? Hvordan vil du forholde dig til katolicismen? Jamen, der vil jeg forholde mig til, at vi jo tror på den samme Gud, og vi tror, begge parter tror på Kristus og på det nye testamente. Og så har de sådan nogle andre traditioner, og har udviklet et andet hierarki i kirken, end vi har, og en anden kultur, og så videre, så videre. Muslimer tror også på Kristus. Muslimer anerkender Kristus. Ja, men ikke som Gud selv. Ja, jeg tror, det går ind. Men det er lige, du skyder ind her, at nu begynder jeg at tro på Michael Aarstein. Der findes lige så mange regioner, som der findes mennesker. Ja, det er heller ikke forkert. Vi går videre til næste spørgsmål. Jeg vil også prøve at adressere det, der ikke var en af pointerne eller budskaberne, det der med at det malige. Og der bliver jeg så godt bekendt mig som en spidsborger og som en malig person. Men altså, jeg synes, det der er mit problem, det er, at selvom jeg prøver at sætte mig ind i den der individtankegang og prøver at tænke væk fra det der med gruppe og samfund og sådan, så er jeg meget svært, og det er simpelthen for svært for mig, det kan min magelighed altså ikke overskrive. Det der med at se religion som et historisk produkt, som sikkert har været praktisk i nogle bestemte situationer, hvor man måtte lære hinanden, at man ikke kunne slå hinanden ihjel, og altså, hvis man ikke kunne forstå det på en måde, så er det i hvert fald en, der straffer i et andet hensidigt sted. Og det er så det, der gør, at jeg ikke rigtig kan, det kan min magelighed ikke overskride. Jeg kan ikke se bort fra, at det er det, som troen vil være. Også selvom kristendommen og kristendomsfortolkninger har udviklet sig meget. Og den kristendomsfortolkning, som du står for, sandsynligvis er meget udbredt. Altså mange af dem, jeg kender, som tror, deres kan man sige, udlægning af det minder meget om din. Altså det der med, at der er relativt få, eller der er kun buden og næstekærlighed, og ikke noget med de 10 bud, og det gamle testament, der er bare en masse gamle, sjove historier. Men jeg synes stadigvæk, altså, jeg kan simpelthen ikke komme ud over det der, at indpakningen er stadigvæk lidt for fjollet. Det er simpelthen for mærkeligt, altså. Det er for usandsynligt. Lidt for meget eller julemanden, ikke? Altså, det ville også være hyggeligt, hvis julemanden eksisterede, og jeg ville blive positivt overrasket, hvis det viste sig, at han eksisterede. Men jeg kan simpelthen ikke få mig selv til at tro på det. Så er det rigtigt nok. Det er jeg, hvad hedder det. Ja, det kan jeg ikke bruge. Men det er jo rigtigt nok, at man kan sige, at hvis man laver sådan en parallel mellem Gud og julemanden, eller Jesus og julemanden, det kan man selvfølgelig godt, fordi begge to virker sammen lidt fantastisk, men det er jo to fuldstændig... Ja. Altså, hvis man læser lidt om kristendommen og bare lige nyt testament, så vil du opdage, at de to ting er fuldstændig forskellige verdener og niveauer og indsigt og alt muligt. Altså, det er jo ikke noget spørgsmål, som hinanden gør. Så selvom du synes, begge to er lige dele er lige mystisk, så er der jo simpelthen hvad kan man sige, det ene har indhold, det ene vil der noget, det andet er vil der ikke noget. Der er et budskab i det ene, der er ikke budskab i det andet. Altså det er mærkeligt, at hvis man absolut vil stille tingene på spidsen, så er julemanden et fantastisk dårligt eksempel, fordi Hvor er der kun dine julegaver, hvis du har været god og rart? Ja, det er flere børn, ikke? Altså,
Så er det reduceret til det simple budskab, som måske lidt mere barnebesøg, men man kunne så måske ophøje det i julemands. Det kunne være, man skulle spise en nyere jul. Ja, der findes jo spaghetti der i julen, det er værd. Jeg tror, vi går videre. Vi har en række spørgsmål endnu, hvis der ikke er flere kommentarer. Ja, først vil jeg lige sige til det der, du fortalte lige før, at da du skulle, da du stod i en valgsituation, du skulle vælge religion, så valgte du den, som du kendte, ligesom alle de andre gør. Og jeg ved godt, du ikke bryder dig om synspunktet, men jeg synes, det er helt klart, at statistisk set, så vælger folk, der ønsker at være religiøse, de vælger jo den religion, der er ved hånden. Den, som forældrene, familien, naboerne, alle de andre. Og jeg ved, vi har været inde på det før, men jeg synes alligevel, det er påfaldende. I den religion, som man så kæmper resten af sit liv for, enten på slagmarken eller mere åndeligt, det er helt tilfældigt, afhængig af, hvor man nu er født. Det kan man sige, det er et geografisk aspekt, det er også et historisk aspekt. Supertest er selvfølgelig ikke nogen chance for at blive tro på Jesus. Nej, det er og familien i øvrigt. Nå, så vil jeg i øvrigt sige, at der var, det var meget overraskende for mig at blive kaldt spidsborger. Det har jeg godt nok aldrig opnået før. Og jeg vil også sige, at min egen opfattelse, jeg tror heller ikke, det var helt sådan, at jeg ikke kunne fortolke. Men jeg opfatter spidsborger helt anderledes. Jeg opfatter den der i overført betydning mand med den høje hat og stok med sølvknap, som ham, der kommer i kirken ved festlige lejligheder og bare er et produkt af den pæne del af samfundet, som aldrig har gjort til de der overvejelser, som du har gjort vedrørende religion. Og jeg mener, og det er selvfølgelig et postulat, for det kan jeg ikke bevise, jeg mener, at det gælder langt hovedparten af dem, der bevæger sig op i kirken, når de gør det. Og så tilbage til det, hvor jeg bliver en anelse fornærmet, og det er, når du siger, at artisterne så nærmest er lidt ordentligt dogne. Altså, jeg opfatter det helt omvendt. Jeg synes, det kræver meget mere at stille sig uden for det der, stadigvæk den der majoritet, som på den ene eller anden måde bekender sig til den lokale religion. Ikke at de så tit er i kirken, men de tør alligevel ikke at melde sig ud og for en sikkerheds skyld, og hvad det nu kan være. Jeg synes helt personligt, at det kan være svært nogle gange at holde sig fri af det der spøgelse, som faktisk viser sig i mange sammenhænge. Det er svært at holde sig udenfor. Og jeg opfatter det som, om ikke en stor åndelig manøvre, så er dog en slags civil courage at stille sig op og sige, det der, det vil jeg simpelthen ikke være med til. Ja, men det kan jeg godt forstå, du siger. Jeg tror, at du har ret i, at spidsborgerbegrebet kunne bestemt også være det, som går, det er også det, der går i kirke en gang imellem, eller for pænheds skyld. Og selvfølgelig vil kirke også sikkert sige det, at det vil han. Men når jeg bruger det eksempel, så er det jo fordi, at den måde, Kierkegaard beskriver på i det her tilfælde, der er det menneske, som ikke er i kontakt med fantasien. Og det her med at overhovedet have den religiøse tilgang, det kræver, som han skriver, fantasiens kraft, der skal løfte mennesket op på et andet niveau. Og det er derfor, at de to ting lapper over her, for spidsborgerne bestemt også ham, der går i kirken og på den pæne måde. Så det har du ret i. Det der med, at du siger, at det er omvendt, at det er det er jer, der er ikke åndeligt dogne, og det kræver, at det er med, at det renoverer åndeligt dogenskab og være den der sådan lidt mellemvare. Det er jo enormt svært at vurdere. Altså mange af de mennesker, du snakker om, som kommer i kirken en gang imellem, det er rigtigt, at de ikke har gjort så sindssygt dybe overvejelser over, hvad kristendom er, men de har gjort det ofte mere bevidst, end man forestiller sig om, hvorfor de synes, at det er vigtigt, at folkekirken eksisterer for eksempel, eller hvorfor de gerne vil have deres børn døbt, eller de der spørgsmål. Det er ikke, fordi de går fuldstændig bevidstløse til og fra. Det er nogen, der gør, men det er langt, langt fra alle. Så det er ikke, der er mange af dem, vi har bestemt ikke vil